førhen, da jeg var dreng, der var der festspil i Slotsgården på Koldinghus. Det ser der nu ud til at blive igen næste år, hvor Koldinghus fra 750 års jubilæum. Dansk Folkeparti har i den anden fået afsat en pulje til forskellige aktiviteter, og nogle af pengene er altså bevilget til Dronning Dorothea Teater, der planlægger at opføre Disneys Skønhed og Udyret med Stig Rossen i hovedrollen. Vi håber, det lykkes for dem og glæder os rigtig meget.